kommer lidt mere farve på. Og jeg tilter også papiret en lille smule, så man kan sige, at farven den ligesom bevæger sig nedad. Så jeg vil gerne. Så kan det måske være en god idé at bruge råtørren. Jeg kan lige bruge den lidt. Det behøver ikke at være 100% tørt, når jeg fortsætter. Igen. Så tager jeg den direkte. Det er sådan en dækkende orange her. Det kan man også arbejde på den måde, at det er klart, det farve, der ligesom er på papiret, det vil jo skinne igennem, men man kan også arbejde mindre, mere eller mindre dækkende.